en Rabbit-video. Så, med det. Ja, nu skal du bare se. Jeg var bare henne i genbrug sidste dag. Og se, jeg har købt nogle nye jogging-bukser. De er lidt korte, men de koster kun 3 kroner. Og så har jeg købt... Ej, fortæl. Ej, faktisk, det var helt vildt galt. Altså, det er sådan Adidas, eller hvad? Ja, og den var bare på til. Den her, det er godt nok en, jeg har fået af min mormor. Men altså... Og min nye halskæde, men jeg har tænkt mig at lave walking med den, fordi den betyder noget for mig. Og så skal jeg lige huske, det her også. Og jeg skal lige tage lyset. Okay. Se det. Ej, jeg skal lige den her af igen. Hvad skal vi lave i dag? Vi skal lave lidt aerobic. Og så skal vi lave lidt udstrækning. Det er godt. Skal vi slet ikke væk med vores numse sådan her? Jo, lad os gøre sådan her på et tidspunkt. Okay. Okay, DJ, fyr den af. Har vi DJ på i dag? Så er det godt, jeg ser så godt ud. Og husk at have ryggen, det er lige noget der. Ej, du finder bare tøj, så gør vi det. Det er noget, min morfar har lært mig. Ja, men altså, der kan det ikke helt. Ej, jeg skal. Er det drikkepause nu, DJ? Ej, jeg har glemt det. My God. Tak. Kan vi ikke bruge den her som sådan en sted? Okay. Skal vi have en anden sang? Ej, skal vi have en anden sang? Ja, man kan ud lidt med. Okay. Det er meget vigtigt, at I går sådan her. Du må ikke bare gå sådan her. Skal vi